så er det ved at være nogle timer siden, vi har spist. Og så fik jeg lige pludselig lyst til, det gør jeg faktisk rigtig, rigtig sjældent. Jeg fik lyst til is. Så vi er lige taget på McDonald's, og nu sidder vi lige her. Har du din is, skat? Godt. Jeg har købt så meget fedt, altså konfettiflasker, en peruk til Brian, en hat til Holly. Skal du prøve at have den, skal? Og sådan noget her, hvis det var. Og et slips til Brian. Og beskyttelsesbriller, meget vigtigt. Skal du prøve at have den, skal? Åh, politihat! Den er fed, skat. Og så har... Jamen, altså, og prøv at se alle de rør der. Og vi skal holde nytår hos min store søster, så det bliver rigtig hyggeligt at prøve at se alle de der party. Og så har jeg også købt sådan nogle LED-lys glas til børnene, der kommer, og nogle andre sjove ting. Og så fik vi købt den her i dag. En kæmpe mega pakke med alt muligt fyrværkeri. Power Kids hedder den. Så det bliver fedt at fyre det af. Og bordbomber og bordbomber. Og prøv at se her, alle de her party popper også. Det er jo helt vanvittigt. Og det her, det er faktisk også sådan nogle popper. Det er så sjovt, skat. Tror du, far kommer til at se godt ud med sin ryg? Og sit slip. Og prøv at se en stor party popper her. Lige præcis. Og så... Vi ville allerhelst have haft en Hello Kitty børnechampagne, men den var udsolgt. Så vi købte en med flamingoer. Og ja, så alt det her tager vi med hjem til min søster i morgen. Og hun har jo også købt en masse, så der kommer til at være rigtig meget. Også fyrværkeri og det hele. Men jeg synes, de her de er alt for søde, de her partyflasker her. Men jeg kan ikke rigtig styre mig, når det er nytår. Jeg elsker det. Jeg synes, der er så mange fede ting. Også de her partypopper her i alt muligt. Og så de der rør her. Prøv at se et stort rør, jeg fandt også. Det sorte her. Og så de her, de er lidt mindre, ikke? Og så, jeg kan jo rigtig godt lide de her pakker her. Hvor det er sådan lidt børnefyrværkeri. Jeg kan ikke så godt lide at fyre det voksne af. Jeg kan godt lide at kigge på det, men jeg kan bedst lide selv at tænde sådan noget her. Og så fandt vi sådan en her. Så... Og en stor bordbombe her. Og alt muligt. Jeg synes, det er så fedt. Og jeg er faktisk lige i gang med at lave aftensmad. Nu vil jeg bare lige vise jer alt det her. Men det kunne da være, at vi lige skulle få far til at prøve sin peruk, Holly. Vi får ham til at prøve sin peruk. Min mor, hvad vil jeg prøve sådan en? Hvad vil du prøve? Sådan en her? Ja. Jo, det må du gerne. Brian? Ja. Vil du prøve din peruk? Skal jeg prøve det på, ikke? Ja. Kan jeg hjælpe dig, Carly? Det er Brians nytårshat. Du har også haft den i pink engang. Hvad? Wow, det klæder dig faktisk. Det klæder dig. Er du klar, Halle? Far? Ja? Jeg har faktisk en god overraskelse til dig. Har du? Hvis du kigger der på lampen, så kommer den. Du er god, skat. Det er chok. Hej. Nu er jeg lige vise jer noget. Hvor er det fint, skat. Det er lidt, skat. Og vi har været i Bilka i dag med min søster og hendes mand og børn. Og så har vi simpelthen fået handlet alt mad ind, og alt muligt har vi handlet ind. Så
Det bliver så lækkert i morgen. Og så skal vi jo pakke det her ned, så vi kan tage det med til moster. Det har moster slet ikke set endnu, det her. Tror du ikke, hun synes, det er fedt? Hva? Jo. Tror du ikke, moster synes, det er fedt, at vi har købt så meget? Må jeg næsten bruge den her pakke? Ja, du må godt bruge den pakke færdig, skat. Nu skal jeg lige i gang med, maden. Må jeg gøre det indenfor? Det sviner jo ikke så meget, det kunne sådan noget. Ej, gør det herude i køkkenet, skat. Det lander på din mor. Og så den sidste. Sådan, skat. Så står jeg lige her i maden, og vi skal have de her ekstremt lækre oksemølleajonger. Og så har jeg lige noget hvidløg her, og så er jeg lige i gang med at lave nogle rigtig lækre hvidløgsbrød, så jeg skal lige lave noget hvidløgssmør først, og så vil jeg også bruge lidt af hvidløgssmøren til at stege bøfferne ind. Så steger jeg mine bøffer i noget hvidløgssmør, og så skal vi lige smurt det her på, og så skal vi have noget cheddar på bagefter. Så ser de sådan her ud, og så er de klar til ovnen, og bøfferne steger her, og jeg har også nogle kartofler i ovnen, og vi skal også have noget broccoli salat og noget almindelig salat. Så skal vi også lige have gang i noget sovs. Der er også lige lidt forskellige salat, vi skal have til, så, og det er kartoflerne derovre. Og det her, det er så det færdige resultat. Der er hvidløgsbrød, sovs, oksemælgerjong, kartofler, salat med peanuts og dressing og broccoli salat. Det er altså lækkert. Er den god? Lækker bøf. Prøv at se. Og parmesan er det hele. Jeg håber, du kan lide det. Jeg har verdens dejligste kone. Du er sød. Ja. Hun laver god mad til mig. Prøv at smage på det, før du siger noget. Hej, Musse. Skal du smage? Du vil ikke have sovs. Vil du have noget andet at dyppe i? Okay, skal jeg. Så er det ved at være nogle timer siden, vi har spist. Og så fik jeg lige pludselig lyst til, det gør jeg faktisk rigtig, rigtig sjældent. Jeg fik lyst til is. Så vi er lige taget på McDonald's, og nu sidder vi lige her. Har du din iskat? Godt. Prøv lige at se. Med KitKat. Virkelig lækkert. Og Brian, han er lige inde på tanken. Normalt så er jeg faktisk slet ikke til is. Godt, at man ikke kan se på mig, men jeg er faktisk slet ikke ispiser. Men det er også fordi, at fra på mandag, og nu siger jeg det også til jer, så på mandag, der skal jeg i gang med at motionere, og jeg skal i gang med at tæve mig. Jeg vil rigtig gerne tæve 20 kilo inden sommer, siger jeg og tager en is. Men nu må vi se, hvordan det kommer til at gå. Og det er det fredag. I dag er det fredag. Så er det weekend. Det er juleferie. Og, jeg skal og i morgen er det nytår. Og er vi kommet hjem igen. Og jeg vil egentlig bare vise, at vi fandt den her termodragt til Holly i dag. Jeg synes simpelthen, den er så sød. Og så vil jeg egentlig bare lige vise, at jeg havde fundet lidt normalt også her. Jeg har fundet den her øjenvippe serum. Som jeg glæder mig til at prøve. Og så noget parfume. Og jeg skulle lige have en ny tandbørste. Og så fandt jeg det her til Holly. Som er sådan noget body. Soap. Sådan noget sæbe. Og så kan man forme det. Inden man vasker sig med det i badet. Så det synes jeg bare var rigtig sjovt. Det fandt jeg normalt. Så kan hun stå og forme det. Så det er. Det er rigtig sjovt. Men jeg tror, at jeg vil sige. Grunden til at viske, det er fordi Holly hun er faldet i søvn. Så jeg tror egentlig, jeg vil sige tusind tak, fordi I så med til den her video. Og vi ses til mange flere videoer i morgen, hvor det er nytårsaften. Vi ses!